Krydstogt, det er normalt noget med buffet, casino og afslapning. Men sådan har det ikke været for de 65 mænd og kvinder, der de sidste 6 uger har sejlet fra Irland til Danmark med skibet Havhingsten. Passagerer og besætning måtte sæl ro, sove på dækket og menuen lækker havregrød. Vi vender! De er snart i havn. Du skal sige til dem deroppe, at de skal få den snor bedre om, så den ikke går i blokken. De har levet med mindre plads end burhøns. I 41 døgn har dækket her været deres hjem. Jeg kan sige, at jeg har sejlet England rundt i åben båd. Det synes jeg er rimelig godt. Afgang 29. juli fra Dublin, 8. juli Torquay, 30. juli Dan Helder, og så i dag Roskilde. I Roskilde i dag var himlen blå, men den har på turen nærmere været grå. Hvor første knak rostroppen, og bagefter rorviden, ikke? Altså, båden lå som en korkprop, ikke? Søerne kom, men den, altså, der er ikke noget at gribe fat i. Den stikker jo kun en meter. Man er våd og kold, og man sidder og roder rundt på skibet, ikke? Så kan det ikke undgås andet, men man drømmer rigtig meget om den seng derhjemme, og den dejlige kone, der ligger i den seng. Og det har jeg gjort flere gange, men jeg vil ikke være det her for ondt. Det har været en kæmpe oplevelse. Forholdene har været simple, også for skibskokken, der ud over 1 ton havregrød har serveret pasta og ris. Der er mange variationer af sammenkogte retter, så det er gået fint, det må jeg sige. Jeg skal også sige, at vi sidder faktisk i kabysen. Vi sidder faktisk i kabysen, ja. 30 meter langt, bygget i egetræ, fuldstændig som originalen fra 1042. Sidste år tog Havhingsten turen til Irland, og i år så retur. Kan skibet virkelig klare det, som der stod i sagaen? Og det er det, vi har prøvet, ikke? Og det er det, som skibet jo til fulde har bevist, ikke? Resterne af originalen blev fundet på en dykkertur i 1957 af manden her. I dag han imponerede både over denne tur, men også over vikingerne. Tænk at have en flåde af 50 skibe af denne slags, som skal frem til et sted på et bestemt tidspunkt. Det må man sige, det var næsten umuligt, men de har altså kunne gøre det. De har haft et indgående kendskab til vejret bare fra at kunne føle sig til det. Det har været den oplevelse, som i hvert fald for resten af livet på mig står skrevet på ryggen, nemlig Havhingsten. Klokken 14, det sidste tag i vandet, og så var turen slut. Gennemsnitsfarten, ja, den var 7 knop, og det svarer til 12,5 km i timen.